Hej YouTube, så jeg kommer lidt uvenner med episode med Mikkel, Tekke med Mikkel, eller Minecraft med Mikkel, ham der. Men undskyld serveren, den her server, det er en Hamachi, så måske står Mikkel stille på min skærm. Hvad Mikkel? Ja. Det gør så, den lægger bare lidt, men så må I leve med det. Det må jeg sgu lige med. Men vi er selvfølgelig gjort det, og jeg er jo op på den server her, det er jo min mig og Mikkel server, mest Mikkel, men jeg er også blevet op på den. Men det er vi så kommet. Åh, nu er min mor kommet, så jeg kommet hjem. Åh, lag, så er lag. Fordi jeg er nok på maksimum, men fuck, jeg er dum, mand. Sådan der. Så kører vi smooth. Og den der. Uha, jeg hedder bare 3. Ja, det så tager så fucking lang tid. Så når det lækker. Ja. Men skal jeg begynde at bygge custom table, Mikkel? Det må du meget gerne. Hold lige her. Så lige, jeg hader når det regner, der lægger jeg mest når det regner. Så lave to økse til os. Ja. Fordi vi skal ikke stå på, skal vi ikke? Jo, her. Lægger der. Wow. Så. Læg. Læg! Hvad er den altså? Det er så langt, jeg har trækket den ind i mig. Støvsug din mor, Mikkel. Hvad? Støvsug din mor. Nej, det var fordi jeg har min lyd ret højt over. Nå, kan du lukke det ned, det larmer lidt meget, og jeg lægger fucking meget i Minecraft endnu. Hvad fuck skal jeg for det? Det fik jeg også. Det var meget bedre. Meget bedre. Meget bedre. Meget bedre. Ej, Rasmus. Mhm. Det er fordi, at du ikke mener, at jeg skulle have mit sådan et stik, ikke? Ja. Min storsøster skulle have sit 12-års stik og sit det der livmorkraftstik, eller hvad det er. Ja. Så var det ikke meningen, at jeg skulle have et, men så skulle jeg alligevel have et. Man kunne bare ikke mærke en pind. Lol. Hvor der var du så hjem så tidligt her i dag? Ja. Jeg synes rigtig nærmest hej til, men så kørte du. Åh, lækker her. Lækker. Læk. Stop med læk. Det lækker for mig for mig lige nu. Ikke også? Håber ikke søvn går ned. Håber fem heller ikke. Hvor mange kan være inde på søvn? Der kan være cirka 24 herinde. 20. Der var mine der. Åh, læk. Stop med læk. Fuck, det tager den lækker. Ja. Jeg synes, at den er på tænden lige i starten, fordi det regner. Når man hakker noget træ, så stopper den lige pludselig, og så skal jeg til at hakke det igen, men så får jeg bare to. Det er endnu bedre. Det er fordi jeg regner, og det, når det regner, så lægger mit så forfærdeligt meget, det gør. Samme her. Skal jeg begynde at bygge vores hus? Ja, imens så går jeg bare lige der. Nå, jeg synes, at den pickaxe der. Nu skal jeg slæve en tyk. Shit, den tykker. Mikkel, kan du skrue ned for din lyd? Den larmer lidt meget. Stadig. Sådan der. Slukker jeg det bare. Helt. Åh, så lægger jeg overhovedet, når jeg kommer ned. Når det regner, ikke også? Så når jeg går ind i regn, så lægger jeg så forfærdeligt meget, jeg gør. Så skal du komme lige det her stykke her, hvor jeg er, der regner det ikke. Nå, det forstår jeg. Nå, det er fordi, jeg står under et træ, det har jeg ikke set. Ja, der stod en grotte. Er du? Ja, der var en grotte lige henover. Og jeg får kul. God start. Ja, to skønner. Hvor er du? Så er Mikkel væk. Jeg ved ikke, han skulle lige gøre noget. Jeg tænker, vi begynder at hugge det kul. Næh, vi må også det lager, det er jeg sgu ked af. Men det mener jeg, at den ikke kunne gøre det mere. Undskyld forstyrrelsen. Det gør ikke noget, Mikkel. Det var bare min store søster, der kom ind. Det gør jeg. Rasmus? Hvad? Du skal lige med nogle gange ligge måske på nogle gange. Men så... jeg slukker ikke på serveren. Jeg slukker bare lige hurtigt samtalen. Hvorfor? Fordi ellers bugger min ret meget. Fordi det skal bare lige gøre sådan... Måske 20. minut eller sådan noget. Fuck, det lækker. Det larmer helvedes til. Det er min storsøster lige ind og finde, fordi hun skal overnatte på skolen i dag. Nå, det er rigtigt nok, ja. Min
økse, den ødelagt. Hvad siger du? Hader og hak. Mikkel, oh my god. Hvad er det? Filmer du lige nu? Som Rasmus. Okay. Men jeg fik et chok, Mikkel. Gør du? Ja, da du kom ned. Af hvem? Af dig. Du hopper bare ned, lige ned foran mig, jo. Nå ja. Ja. Det skal du se på optagelsen. Hov? Det var ikke meningen. What? Mikkel, kan du tage det træ, jeg har begyndt at bygge på... Mikkel? Hvad? Kan du tage det træ, jeg har begyndt at bygge på huset? Vi har altså en stak og... noget træ. Ja, bare begyndt at bygge det huset. Ud de der! Men det tager jo en krig og en madpakke at bygge et hus, mand. Ja, men man skal jo have et hus, Mikkel. Oh my god, jeg har meget træ allerede. Fuck, hvor klyft der. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 dæk træ. Oh goddammit! Fuck, det er langt ned den her, mand! Oh my goodness! Hvad er det? Vi har fået jackpot her, Mikkel, med vores mine. Har vi? Ja, det har vi, seriøst. Den er, der er sådan en gigalang gang, lige præcis lige nedad, og også en her også, Lad det gælde mig. Se, Mikkel, med ned. Fuck. Se, den er godt, den er godt. Åh! Får du ned? Ja, ej. Se på. Godt, det er godt, det er godt. Jeg hælder en anden tryk shift ind. Wow! Lang, ikke godt? Nå, men har du lavet en kiste, Mikkel? Nej. Lige for dumt, Mikkel. Jeg er på vej op. Hjælp mig at bygge huset. Ja, jeg skal nok bygge huset, hvis du går ned i miner. Nu får vi nu sådan der. Jeg får vildt et træ. Men jeg gik sådan der, Mikkel. Se her, Mikkel. Kan du se mig? Ja. Gik en sådan her mine rundt om træ, for jeg kunne ikke finde ud. Uh-huh. Det er godt, træerne lige er væk. Det er jo en skovl til at mine jord ud af. Jeg vil have en... Bare, jeg har fået en chicken. Kan du gå ned og tænd noget mad? Nej, vi spiller på monster, det er jo rigtigt nok. Jeg har allerede 3 æbler. Godt. Men ikke spis, mand. Vi tager masser af mad, før vi spiser noget, Mikkel, okay? Kom så, du med lille chicken. Jeg fik en... Og så har jeg en sapling. 2, 3 sapling. 4 sapling. Godt. 5 sapling. Skat, kan du gå ned og mine lidt, Mikkel? Så her får jeg... Jeg laver... 3. Må jeg få det 3 igen, Mikkel? Ja. Du kan bare få... Prøv at give mig alt træet, Mikkel. Alt? Ja. Jeg skal nok mine huset, Mikkel. Eller lave huset, mens du miner, okay? Ja. Hey, jeg laver lige 3 stenpikker efter dig. Yep. Super du er. Hallo, jeg har virkelig meget brug for hunger. Eller ikke endnu. Wow, jeg har meget træ. Skal jeg lige plante nogen? Hvad her med her? Duk. Kan vi få det til at stoppe med at regne? Det er fucking lækker for mig. Det lækker ikke helt vildt meget for mig. Plus jeg optager også, og jeg lige renderet en film også. Jeg har fundet et æg. Og jeg har fundet nogle køer, og en kylling. Ja. Og et får. Der kommer en unboxing til dem, det er dem der er ude på min kanal. Der kommer en unboxing af mine gamer-kassekart. Hvordan kan du skifte navn på din kanal? Hvad? Det kan jeg bare. Nu hedder du Ralle Gaming. Yes, Ralle Gaming. Whoop. Prøv satan, kom nu med dig din lille oksekødko. Nej, så må du sætte 3 i stedet for ovne. Nej. Fuck, jeg er vild til at dræbe dem her køer her. Jeg hader at bygge træ, når det er lækker. Det er stå nu stille, stå nu stille! Jeg synes, jeg kan gå med et lækker spike her. Altså, nu skulle jeg kigge på mig. Den her ko her, den driller mig. Ja, jeg har meget stykker kød. Jeg har 9 stykker kød. Sig mig. Er der en anden spawner her? Med køer? Du lægger ikke mere, Mikkel. Gør den ikke? Nej, det er dejligt. Jeg lige sætte op på... Jeg mister livet hånden nu. Gør du, så bare stille, Mikkel. Jeg kommer lige hurtigt hen til dig. Bare spis et æble, så Mikkel. Bare spis et æble.
Du bruger, jeg har ikke mistet mad, jeg har ikke mistet noget liv endnu. Jeg har kun mistet 2,5 hunger. Du med på, nej. Mikkel, hvor så bliver så lille her, men så bliver vi etagen ned og så op af en kælder og sådan noget, Mikkel. Ja, ligesom vi gør på den der mega undersøger. Ja, det var fuck, det var dårligt, at vi griefer hver eneste gang, vi bygger noget. Ja. Det var fucking nederen. Ja. Men det, så den er... Må jeg lige hurtigt få et svær, hvis jeg kan? Jeg kan lige lære det til os. Begge... Nej! Har du noget kopperstål, Mikkel? Nej. Nå. Jeg kan lige hurtigt finde noget. Hallo, hvor er vores min hende der? Åh, nu er det et halvt liv. Nej, ikke en creeper. Jeg sidder lige tager til ekvitere mere. Snapchat? Nå, Ida. Pakker. Nå, hun skal også op og sove, det er jo rigtigt nok. Victor! Jeg bliver jagtet af en creeper. Oh nej, Mikkel, ikke dø. Eller lige meget. Altså, vi... Hvor ender du henne, Mikkel, hvis du dør? Nede mine, men jeg døde ikke. Den sprang sig selv. Åh, godt. Go. Men hvis nu jeg dør, Mikkel, går. Ja. Hvor ender jeg så henne? I spawn? Nej, du ender i huset. Her i det hus her, eller hvad? Ja. Hvordan ved du det? Fordi det ved jeg, fordi der er sådan en klit. Er der back med den her? Nej. Nå, det skulle jeg på, okay Mikkel? Hvis jeg kan finde ud af det. Ja, det er sgu fint nok. Det er sgu meget, om du kan finde ud af det. Men er der så fundet med kopperstål, Mikkel? Jep. Jeg har 33 stykker. Godt. Go. Jeg skal tage op. Jeg nåede lige at komme op. Wow. Og nu har jeg et halvt liv tilbage. Spiste du noget, Mikkel? Det gør jeg lige, men vi skal bare lige have nok til en ovn og sådan. Jeg har en ovn. Okay, jeg vil godt lige hurtigt lægge dem her kød ind. Jeg har kul. En ovn, ja. Jeg har kul, Mikkel. Jeg har bare lige en ovn mere til den kylling, jeg har. Der er masser af mad, Mikkel. Du har gået godt med den. Og så har jeg lige 2 stykker. Kylling. Og så har jeg en kylling klar. Ej, det kom sgu ikke nogen. Mikkel. Hvad? Hej, men ja. Og jeg synes at den timer der. Ja, jeg tror det bliver 5 minutter mere, fordi jeg siger mine venner lige ringe til mig. Måske en kort episode det her. Eller måske ikke 7 minutter får I mere. 7 minutter mere. Slukker den så der? Ja, der stopper jeg. Der ringer min mobil. Okay. Så. Og jeg skal have nogle fuckler. Hvad skal vores gulv være ud af? I don't know. Det skal være kop, så sådan en rigtig gammel, fin gulv. Ja. Det synes jeg også, det er sådan en gulv. Et brostengulv, det ser så flot ud. Sådan, ja, men ligger måske på lige lidt. Okay, så stopper vi også op her, når du ligger på. Er det ikke cirka 7 minutter? Bare lad købet være færdigt, Mikkel. Det er bare. Fordi morgen kommer nok ind i sådan her. Ej, det er sgu fint nok. Men kan du, imens du venter, inden I må komme ind, kan du så ikke lige hugge noget cobblestone? Jo, vi laver en mine. Nej, noget gulv. Nå, ja. Jeg er allerede i gang. Bare lave mine også, mens du tager på for vores cobblestone og sådan noget. Ja. Nu lægger jeg jo ikke med det fucking der. Kan du se lige sådan op på normal, ligesom jeg plejer at køre på. Jeg plejer at køre på far, når jeg ikke optager. Det tror jeg ikke. Nej, det kan den ikke. Det gider jeg ikke, mens jeg optager. Det gider jeg sgu ikke, mens jeg optager. Hellere have noget mere flydende, end mere leg spice. Det gør Mikkel. Ja. Vi vil hellere sige kortere. Og mere bedre, sådan, ikke lækker, for jeg hellere have det mere sådan, meget fint, meget, ikke mere lækker, sådan noget. Wow. Ja, jeg begynder at mine ned lige her. Det er i orden, Mikkel. Det er godt, du skulle bare. Jeg bare vant til en dame, og kigger ikke til den anden. Jeg skal take it, eller sådan noget. Du har for meget diger i hovedet, Mikkel. Okay. Ja? Du har for meget diger i hovedet. Ja, det ved jeg godt. Eller dark med, eller sådan noget. Ja, fuck. Men Mikkel kan desværre ikke få en ticket server på køret. Det kan han desværre ikke. Det er for svært at lave for os.
Ja. Har du mange jeg kan prøve at se om... Har du nogle kampstol hjemme for? Jeg har kun de 8.000 stykker ind til det. Ja, det er fint nok. Det er fint. Men bare giv mig en mængde. Ja, jeg kommer lige op. Så står det her, står det her. TP. Hey, Mikkel. Du står lige der. Jeg står lige her. Tak for det. Nu tror du godt. Hihi. Mikkel, husk. Mikkel, husk. Vi rav et. Jeg snakker lige godt noget ved min lige Mikkel. Okay, Mikkel. Bare lige lidt ændring. Bare det er meget lille smule ændring. What is this? Vi skal hugge alt iron ned, vi ser. Wow! Jeg har fundet iron. Det er godt, Mikkel. Det er godt. Super. Nej, selvfølgelig har jeg ikke mere cobblestone til at lave stenpickaxe. Nå, må jeg så bruge min... Mikkel, husk at gøre den træ høj, Mikkel, så vi ikke render ind i hovedet af de der... Ja, det har jeg faktisk glemt. Det, så det er bare lige godt at finde ud af, okay, Mikkel? For jeg kommer lige ned og gør det. Ja. Du kan få en iron pickaxe lige om lidt. Super. Oh shit. Der var der sgu en creeper. Mistede ikke i det eneste. Har fundet et liv. Min Mikkel. Ja. Super godt. Super godt. Super super. Minecraft-kløften. Men så hvis du kravler ud lige der, så falder du direkte ned i noget lave. Nej, altså, jeg er ikke... Jeg er ikke nede ved dig nu. Jeg får ikke en snaps og sådan noget. Det er lige min gang, ellers dør du. Altså, jeg miner også sådan i din gang, ja. Sådan. Jeg synes, det er faktisk til YouTube også, jo. Ja. Hvad var det? Der gik du med, der gik du der, din adrenge. Se, der lavede vi lige der, og det var der, vi var lige før. Jeg ved ikke, hvor jeg vil gå hen nu. Jeg tror, jeg går herhen. Jeg lavede en trappe ned til os hernede, Mikkel. Jeg tror, jeg går herhen. Goddammit. Oh shit, oh shit, oh shit. I am dead, man. Hvorfor det? Åh! Mikkel! Jeg dør. Nu. Okay, fuck det. Se, man spawnede... Fucking zombie, man. Hvor okay, fuck er det her, jeg er henne? Et eller andet mærkeligt hus, hvor der var en jernbar. Nej, nu dør jeg, nu dør jeg også. Nej, ikke alligevel. Et fucking liv. En bu. Nej. Lad være. Nej. Ikke en skæld. Ikke skeleton. Ikke skeleton. Now. No. Go away. Rasmus? Hvad? Okay, jeg så bare lige fast. Kom, lad os komme op. Kom op, Mikkel. Jeg synes, kan jeg. Jeg råber med alle mine ting. Huha. Det var drama, det der. Har du mine ting? Ja. Det kunne du godt lige have sagt det før. Nu dør jeg lige pludselig igen. Nå, det er også lige meget. Bare tv til mig, Mikkel. TP. Du får lige se, at jeg dør. Jeg laver lige en kiste også, Mikkel. Okay. Hvad får min ting? Jeg laver bare lige ind i kiste, Mikkel. Se, hvad jeg har. Hvor er henne? Bag dig. Hvad? What? Lag? Jeg kan altså ikke se dig. Det var vist dårlig ting. What? Så det var jeg. What? Der kom du. Og hvor min svar... Ja. Hvor tager min ting, Mikkel? Nå, det var det dine ting. Undskyld, der. Sådan. Tak. Tak for det. I'm going down and mining again. Hvor har du kommet, Mikkel? Jeg har 35 stykker. Må jeg få det? Den her gang holder jeg øje med din dør. Shit, der er en creeper lige ned foran hovedet af mig. Hvad skete der, Mikkel? Der er en creeper lige ned foran mig. Tiden går, desværre, YouTube.
Det var første episode af vores lille Minecraft Let's Play. Og der er en creeper dernede. Nogle to. Tre creeper! Mikkel! Nej, gå nu væk. Gå væk. Nej, gå væk. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej